Kære kunder og samarbejdspartnere, når jeg ser tilbage på 2025, så bliver jeg både stolt, glad og taknemmelig for alt det, vi har gang i. Det har været et år med rigtig mange projekter. Vi har haft gang i rigtig mange spændende ting. Vi har store ambitioner. Vi har indfriet rigtig mange af dem og kommet rigtig godt i mål. Og det har kun været muligt, fordi at I har valgt at tro på os, og I har været en del af vores rejse. For os her på Vestjysk handler det jo ikke kun om tal og resultater. Det handler jo om mennesker. Vi lægger stor vægt på det sociale arbejdsmiljø, og at der er trivsel på arbejdspladsen. Vi har betjent i alt 234 kunder, har udstedt mere end 2.000 fakturer, og vi har lavet en kundetilfredshedsundersøgelse, hvor vi har fået en positiv feedback på over 96% af dem. Så det er vi rigtig stolte og taknemmelige for. En ting, vi lægger rigtig stor vægt på, det er at uddanne unge mennesker. Vi vil rigtig gerne have nogle dygtige svende og smede og generelt teknisk tegner osv. Så derfor mener vi, at vi har en vigtig rolle i at hjælpe med at uddanne. Vi har i år uddannet 2 lærlinge. Begge 2 har heldigvis valgt, at de vil gerne fortsætte hos os efterfølgende. Og vi har derudover ansat 3 nye lærlinge i år, som også bliver en del af fremtiden for vores fag. Vi tror på, at når folk de trives og har det godt på deres arbejdsplads, så skaber vi bedre løsninger. For os er det vigtigt at skabe en stærk kultur og et miljø, som alle har lyst til at være i. Vi har igen i år investeret lidt i ny teknologi. Vi mener, at fremtiden den er baseret rigtig meget på teknologi, og vi hele tiden skal flytte os og udvikle os. Så i år har vi købt en 3D-printer i stor format. Vi kan printe 1 meter gange 1 meter gange 1 meter, så vi kan printe rigtig store emner, både til prototyper og også til serieproduktion, skulle man have emner i plast, man skal fremstille. Udover det så har vi investeret i en 3D-scanner, så vi har mulighed for både opmåle eksisterende, og vi har mulighed for at lave en kvalitetskontrol efterfølgende, så vi kan se, at tingene passer sammen. Til januar der modtager vi en ny 5-akset fræser, som kan køre fuldt simultan. En lidt større sag med et plan på 650 mm. Derudover har vi sat vores egen planlægnings- og projekteringsværktøj i søen. Vi har egetudviklet et system, som vi meget opfindsomt har valgt at kalde VM Projects. For at følge virksomhedens udvikling har vi ansat yderligere 2 projektledere. Det har vi gjort for at kunne følge vores kunder, som vi altid har gjort, helt fra den spæde idé til et færdigt projekt. Så kære alle på Team VRM, tusind tak for et fantastisk 2025. Jeg glæder mig allerede til 2026. Rigtig glædelig jul og godt nytår. Også herfra en rigtig stor tak for jeres tillid og jeres samarbejde i 2025. Vi ser frem til 2026 med fortsat rigtig godt samarbejde og endnu stærkere partnerskaber. Rigtig god jul og godt nytår.